Godmorgen. Så er den lidt overhandlig. Min Netflix er desværre lukket. Den virker ellers spændende, det der. Ny Star Trek her. Så jeg blev nødt til at stoppe i går, fordi jeg var træt. Det er jeg stadigvæk nu. Jeg kunne godt sove en time mere eller to, men det må så gøre i aften. Lad os lige få noget luft ind og lys. Så er det ved at blive efterår. Eller det er jo faktisk, det er jo efteråret. Ja, midt i september. Yes. Men jeg er da i hvert fald op nu. Jeg er lidt småtræt, og det tror jeg, jeg vil blive ved med at være resten af mit liv. Lige bortset fra få dage engang mellem om året. Når man bliver ældre, så er man nok bare træt, når man vågner. Ja, så lad os lige få noget at drikke. Samle det der Lego færdigt på engelsk. 5 minutter over han lige. Så skal se bare tænk på at betale mine regninger 1. oktober. Jeg skal se det hele der. Yes. Skal jeg betale de regninger hver måned, og så have penge nok til lidt mad og sådan noget. Så har min Netflix åben, så går det nok, tror jeg. Men det er nok ikke så sjovt end vinter. Under det der energikrise, inflation og sådan noget, det er jo klart. Jeg er jo ikke interesseret, at min elregning bliver fordoblet. Lige nu. Min varme, jeg kan give mig nogle store problemer der ved det. Må lige se, hvad der sker. Boligselskab har vist en fastprisaftale på varme. Men det kan de jo ikke sidde ved med, når varmeperioden er med fordoblet og tredoblet. De kan jo ikke sidde ved med at levere varme til samme pris. Når varmen bliver fordoblet og tredoblet. Der er altid nogle klausuler i nogle aftaler, som de kan hæve prisen alligevel. Jeg skal faktisk lige have børstet tænderne. Det er spiser det der slik der. Men jeg skal lige op og lige vågne lidt. Og skal bare lige at køre American Truck Simulator. For min Netflix er lukket nu. Hvis den ikke er der, så skal jeg lige se, jeg tror den er lukket nu. Jeg åbner igen. Når YouTube-pengene kommer, lige så snart de kommer der. Og jeg har overført nogle penge til min
bankkonto, jeg bruger til min husholdning. Det er der, min Netflix bliver trukket. Yes, ellers er jeg bare træt, ja. Men det har jeg prøvet mange hundrede gange, det her. Jeg snakker ikke så tydeligt mere, men det er fordi, jeg er træt. Så... Jeg er træt allerede, jeg vågner. Så... Altså træt på den måde. Jeg kan bare lægge mig til at sove 5 timer mere. Men så kan jeg altså ikke sove i nat. Jo. Hvis jeg lægger mig til at sove til kl. 12, eller kl. 1-2 i eftermiddag. Så... Nej, jeg må bare tage det her som en dårlig oplevelse. Så man sådan burde livet jo ikke være. Livet burde jo være rart på en måde. Ens liv burde jo være rart på en måde, men der er det altså for mange mennesker desværre. Det har ikke noget at gøre med penge altid. Det har noget at gøre med, hvor man bor og hvem man er sammen med. Så jeg havde en så god kæreste. Så ville det ikke være så vigtigt, da jeg ikke havde så mange penge. Lad os lige børste tænder. Man havde en sød kæreste og gode venner, så. Jeg skal lige først tænke, at du er selv video. Yes. Jeg må bare finde ud af at lave et andet, desværre. Desværre kan jeg ikke rigtig spille computer mere. Jeg skal have en hurtigere computer. Jeg skal nok få det en dag, jo. Men det må lige vente. Altså på et eller andet tidspunkt, så kan jeg jo nærmest få en, der er hurtigere end for 1500 kroner blåvis. Kan få en for under 2.000 kroner, men så mange år kan jeg altså ikke vente endnu. Jeg skal jo vente mange år nu. Det skal jeg forhåbentlig ikke. Kommer til at få, det bliver så næste år. Altså næste år har jeg jo 3.000 mere måneder, så må vi købe et eller andet næste sommer senest. Men det går jo an på, hvad der sker med alt det her krise, inflation og sådan noget klart. Jeg kan jo ikke gå ud og købe computer til 6.000. Hvis min elregning er 2-3 doble, og varmeregning 2 doble og sådan. Altså min kontovarme er at dele min husleje. Så hvis min så i tv-avisene går over hendes dames elregning er, nej, er kontovarme afsted fra 560 kroner til 1360. Så hvis min kontovarme også stiger fra 600 om morgenen til 1500 eller sådan noget. Så er der altså en del af mit husleje. Kontovarme er en del af mit husleje. Det er ikke noget, jeg kan sådan vælge at betale, ja.
Og min elregning skal jeg så også betale, fordi det er altså ikke rigtigt til at bo i lejlighed uden el og sådan noget, fordi så har man altså ikke noget køleskab. Jeg skal have en god dag også.